Bakkekøbing. Årets hyggeligste familiefilm. Søren, det sneer! Jeg skal vise, den skal jeg. Jeg er optimist, men det her kan umuligt være godt. Bakkekøbing vil jo helt forsvinde. Juli Bakkekøbing er nu i butikkerne. Hvad laver du helt deroppe, Ludvig? Dig, som bliver svimmel bare af at gå med tykke sokker.